Jeg hedder Nivetta, og jeg er 10 år gammel, og jeg går ud på KTS. Og her forleden, der var jeg lige inde på Arto, for jeg skulle lige tjekke mine beskeder igennem. Og så fandt jeg min søster. Det havde jeg ikke lige regnet med. Så jeg gav hende et opkald, og nu skal vi mødes, og hun kommer herude på skolen. Så jeg er sådan sygt excited på at møde hende. Så fik jeg ligesom et opkald her forleden dag. Så min biologiske lillesøster har fundet mig inde på Arto. Altså lidt mærkeligt. Det har jeg ikke brugt i mange år. Men i hvert fald, hun går så herude på KTS. Og så er jeg ligesom taget herud for at møde hende. Jeg har altid haft mega mange forestillinger omkring min søster. Jeg tror, at hun er utrolig smuk og meget livsglad, og jeg tror, at hun er vild med at shoppe ligesom mig. Det er på vej. Du er min søster. Jeg har fundet min søster endelig.